Yes! Mine damer og herrer, ladies and gentlemen, senores, senoritas, caballeros, monsieur og madame. Rigtig velkommen til det Trylleshow. Mit navn er Trylle Kenneth. 1, 2, 3, nu! Så har vi en kamel med 2 pukler, med kage i den ene og mel i den anden. Er den ikke flot? Okay. Ej, jeg skal lige se en gang her. Hvad har vi her? Så er der en flaske sprødvin. Sådan der. Vi tager lige og putter hatten op i terningen. Sådan der. Godt. Og jeg tænker på, kan du ikke lige prøve at stikke armene igennem min ven? Sådan der. Okay, godt. Terningen er forsvundet. Tak skal I fik. Tak for det. Tak for det. Sådan der. Yes. Vi tager sådan en dåse her og et æg. Således. Det slår vi lige ud her. Og så skal vi lige bruge en tue mælk. Vi tager lige sådan en tue mælk her. Sådan der. Der står må ikke fjernes. Og det var Tryllekende her. Højsang, Michael. Højsang. Godt. Vi kaldte de her tavler for en bærbar dengang. Sådan der. Den tager jeg lige og putter ned i pjosen til Michael der. Jeg kommer stille og roligt ned og henter den, og læg godt mærke til, på intet tidspunkt forlader mine fingre mine hænder. Nu kommer jeg lige ned til dig. Sådan der. Hvilket tal fik du? Højt og tydeligt. 1745. Det er også det, der står på min tavle. 1745. Jeg bukker, I klapper. Tak for det. Tak for det. Vi har den grønne i bund. Nå, det er rigtigt nu. Super. Og så har vi den gule, og du har så den røde derovre, ikke? En appelsin. Så forstår jeg ingenting. Tak skal I have. Tak for det. Så er det. Jeg står på det min hånd. Tak her for i Sverige. Og kan jeg række armen ud? Ved I hvad? Jeg synes ketchup er så usundt. Så jeg tror, vi tager vandet med hjem i stedet for. Og så må vi simpelthen bare tænke os til det her ketchup her. Det er der ikke andet for. Tak skal I fik. Tak for hjælpen. Sådan der. Yes. Ej, den er kun til spredebyer. Nå, men Frida, hvad har du nede i posen engang? Prøv at tage det op engang. Nej, det forstår jeg altså ikke noget af. Vi skal lige prøve at lave sådan en hund til dig her. Det lovede jeg dig lige før her, så det får du her. Værsgo, min ven. Den får du lige her. Ja, så er vi nået til aftens sidste nummer, og jeg vil gerne have lov at vise jer en hurtig og nem måde at trylle slæsk frem på. Er I klar på det? Og husk nu, I må ikke gøre det derhjemme. Det er som sagt kampe farligt. Hvis der lugter af pomfrier dernede, så kommer det altså herop fra. Sådan der. Vi tager lige og bowler lidt her. Lad os se, hvad det er blevet til. Det er blevet til de dejligste karameller. Sådan der. Tak skal I fik. Yes. Sådan der. Tak skal I fik. Tak for i aften. Det var hyggeligt at se jer. Tak for det. Tak for det. Tak for det.